Parkour! Velkommen til den her video i dag. Okay, Sofia, hold lige kæft. I dag der spiller vi med Sofia og hendes lillebror. Yes. Det her er nok part 2. Og S-verden, shoutout i beskrivelsen. Det kommer nok ikke bare. Ja. Jo, jeg skal nok prøve shoutout. Hvor mange abonnenter har du, og hvad er det overhovedet til? Han har 500. flere af mig. Han har noget med 500, ja. Nej, jeg har 400 eller andet, men jeg har sådan 490. Hvor lander vi? Skal vi lige gå tryhard og lande til det? Ej, det gør vi ikke. Jo. Jo, sgu da. Skulle du ikke engang have sagt? Det er for videoens skyld, ikke? Jo, for videoens skyld, så lander vi i teltet. Vi lander i teltet og går full hardcore. Ja. In this video. Og præcis, jeg er jo lige varmet op. Jeg er jo crazy til at float. Ja. Hold kæft, jeg floatede derinde i lang tid. Jeg tror i hvert fald, det var nok sådan 5 sekunder eller mere. Okay. Jeg følte faktisk lidt, det var 10 sekunder, men I don't know. Jeg ved ikke, jeg kan kigge på optagelsen. Sådan et sekund. Altså, så når du kigger på optagelsen, eller hvis... altså, når man kigger, eller sådan... Man føler... Du siger ærligt, så sagde Hold din kæft. Men altså, når man føler, man floater i 5 sekunder, så er det bare der, man ser optagelsen, og så er man bare floatet til millisekunder. Der er nogen, der kaster grenades. Ja, det er mig. Det er det sgu da ikke. Ej, no way! Lige Shepard. Lige Shepard. Brown til mig? Mange tak. Little kiddo. 200. 400. 600. Hvordan gik det lige ud over mig? Hvordan er I begge to døde? Ja, men det er fordi de der granater der, de spammer bare med fucking granater på en. Ja, det gør jeg sgu da også. Sgu da fucking OP at spamme. Kom lige hen til mig, kom hen til mig. Okay, slap af, mand. Jeg skal nok prøve. Nå, men jeg er den eneste, der er i live jo. Ja, jeg skal nok prøve, ikke? Jeg har ikke engang en shotgun. Det er det så lort, jeg. Lort loot, jeg har lige. Jeg har pistol og en burst assault rifle og Jeg skal nok lige gemme mig, fordi der er 2 lige dernede. en big shoot. Hvorfor føler jeg bare ikke Sebastian, han snakker? Hvorfor er I i midten af en bygning? Hvad er der? Jeg har bare mutet mig selv. Lad være med det. Hvorfor vil du have, at videoen skal høre mig op? Zoner. Ja. Jeg skynder mig op efter dig nu. Bare bliv her, hvor du er. Jeg siger det bare, guys. Jeg plejer at spille meget. Okay, jeg er cooked. Jeg er cooked. Se, det der sagde, vi skulle lande lidt. Og vi lander her jo for tillets skyld. Jeg er nødt til døde, fordi jeg kan ikke komme og hjælpe dig. En skidt på little kiddo. Kræften ikke stå der og fucking tro, du kan noget, mand. Fik du dem lige? Fik I en af dem? Ja. Crazy. Hvor Sebastian skulle du tage det? Sebastian slut, det er bare det, ja. Lige før jeg skal gå efter kæder. Jeg er craftet med. Nå, hvordan når jeg at bygge? En tactical er åndssvag. Jeg har en grøn tactical, ikke?
man kan jo bare holde knappen inde, så autoskyder den, ikke? Hvis du rammer i hovedet med en grøn en, ikke? Så skader den 167. Det er jo klamt, og man kan bare spamme den. Men det er faktisk... Ja. Jeg elsker at være klar. Ja, det ved jeg godt, Sebastian. Du er jo ligesom også bare direkte klam, så... Nej, han er en rigtig dreng. Ja. Det er lidt forkert. Ja, jeg skulle til at sige det. Optager du lige nu? Sebastian Verden. Optager du egentlig lige nu? Mig? Ja. Ja. Jo, jeg har lidt lyst til at sige nogle mærkelige ord. Lad være med at sige dem. Det er godt, jeg ikke streamer. Jeg streamede, og så snakkede jeg med LSE. Min klasse, ikke? Så dropper han bare streamer det skulle da kun endnu mere pinligt, hvis jeg siger nogle mærkelige ord. Jamen, det var ikke sådan, Jeg det bliver var nødt til at lade mærkeligt ord. Okay, what the hell? What the hell? Jeg er død. Jeg er fucking død. Jeg er fucking død. Nej. Shit, man. Hvad har du lige lavet? Bro, han fucking pickaxede mig. Spectate mig. Det er sådan noget, der får mig til at droppe det. Øste. Okay. Jeg ved ikke, om jeg spectater lige nu. Det er dig, Sebastian. Jeg skulle til at sige det. Bro. I'm not seeing a creepy eye on my screen. Sebastian, gå efter mit reboot. Ja, jeg skal bare lige hurtigt slikke her dyr. Sebastian, mand. Du har Eller fundet ikke. den. Der er hans liv. Fucking lort. Ikke sige, I altså der nu er landet. Ej, fuck! NATO-tegn. Altså, ingen match. Ingen. Nej, jeg går derhen. Jeg tør ikke gå derhen. Ej, det skal du heller ikke. Fuck, man. Jeg hader for sådan noget viden, Sebastian, det er jo også. Jeg bruger ikke at sige det til. Du tør ikke gå derhen. Og det skal du heller ikke. Hold kæft, man bliver nogen tår hårdt, man. Hun snorker som en i helvede. Jeg kan bare høre sådan en fucking havevibrator. Men hvad? Har jeg ikke mutet mig selv? Nej, Sebastian. Nej. Du mutede dig selv lige før, og så... Og nu er du dig selv ikke. Ikke være fat med dem der. Du er stadig ikke mutet. Han filmer Sebastian også, by the way. Faktisk ikke. Sebastian, jeg kan stadig høre dig fra min mic. Du kan også bare lade være med at råbe. Ikke skyd. Nej. Du skal ikke engang tænke på det. Okay. Fordi Jeg tænker på det, men jeg gør det ikke. de seriøst kommer til at køre andre som peber. Godt, du ikke gik derhen før. Du skyder ikke. Nej. Sorry guys, jeg spiller bare så dårligt lige nu. Jeg bliver altid spillet meget bedre. Ja, det gør jeg. Øj, jeg sutter i lort. Men hallo, jeg havde en match, havde jeg haft match, havde jeg spændende. Jeg optager. Jeg optager ligesom. Siger Sebastian, du sagde lige, du sutter lort. Nej. Det var... Det er en god Jeg optagelse, sagde, det jeg her. sutter til Fortnite. Du sagde, du suger. Eller i hvert fald lige nu. Jeg finder lige et andet sted, du kan reboot. Hvor fanden er du henne? På mit Jeg er kort. Crazy Crown ting. Ej, hvorfor kan jeg ikke se dig på mit map? Det har de umiddelbart fjernet. Altså, det er faktisk slet ikke. Hvorhen var du? Du var jo i Greasy Grove. Jeg er blå pil. Så går derhen, ja. Ja. Og så Sebastian, så flyver vi hen til de der huse.
No way, der ikke er nogen i Snoopy Sodris. Snoopy Sodris. Snoopy et eller andet. Så Carrie er lille der, okay. Caviar! Jeg ser også, ej okay. Du ville have carried, hvis du havde dræbt hele det der team. Ja, ja. Ja, Imens vi havde været præcis. ude. Det er også derfor, jeg siger Carrie. Altså, Okay, hvad laver du? Du kan ikke reboot derfra. Selvfølgelig bygger du ikke over. Jamen, kom nu. Kom nu. Godt. godt. Rolig. Godt. Godt. Godmorgen, pineapple. Godt. Looking out about the night. Fucking god bøvs. God bøvs, Sebastian. Rigtig god bøvs. Var de her huse, jeg tror du mente, over i Celtics Rotit? Jamen, der kan vi også derhen. Der kan vi også derhen. Bare rolig. Bare rolig. Hvorfor tager du ikke det andet hus? Eller mig til det her hus? Nej, jeg tager kælderkloden og det andet hus. Okay, vi tager den. Jeg blev skudt af. Ja, du dør du. Du tog kælderen. Jeg dør. Hey, der var mit hus. Nej, fordi du tog min kælder. Der er en ære. Wow. Har du en shotgun? Nej, der er flere end en. Jeg troede, der var en. Jeg har kun 10 skud. Så kommer jeg hen. Nej, hallo, jeg har ikke nogen shotgun. Er I døve, eller hvad? Wow, altså slap af, jeg er i gang. Altså, jeg Okay. er fuld. Ja, ikke. Okay, ja, vi er lidt døde her. Jeg er cracked. Han har en sniper, så jeg... Det var sgu dumt, at man egentlig at pusse den der imod den. Det er ikke imod den, men sat 2% stadig. Nice. Fik det. Fucking ja tak, mand. Jeg har et fucking medkit. Skal de over Jo, der er stadig 2. Der er en på rampen deroppe, og så er der en, der bygger op. Peak. Jeg skal skyde lille børn ned. Den der. Lille børn skyde ned. Så. 30 2 gange. Oh my god. Jeg skal ned. Jeg har ingen match. Et liv cracked. Eller et eller andet. Ja. Nice. Duct. Hvad er min? Der Du ducks? Hun er død. Hun er skidt. No kiddo. No kiddo. Okay, der carry you. Jamen. Kom nu lidt. Mist mig. Hey, så. Jeg vil også gerne lige have æren. Hey, Men jeg hvem var er det, den, der der har gjorde det killsene? meste af damagen. Ja, det kan godt være, at du lige tog kildene, da de så ikke havde mere tålmodighed. Men jeg var den, der gjorde damage. Jeg tænker, at sådan en der vil være god for det at bruge. Jeg tænker ikke, at jeg er en kæmpe noob at bruge sådan en. Okay. Jeg bruger en AR og bruger min aimbot. Okay, det skulle du nok ikke have sagt på video. Men okay. Jeg ved, alle skulle da for sjov. Altså, hvis de har set mit aim, så ved de nok, at jeg ikke har aimbot. Er der nogen, der har nogle AR-skud i? Nej, jeg har slet ikke 327. Ej, okay, så. Jeg har ikke nok. Jeg har desværre for lidt her. 327, kom nu. Det var SMG. Min fejl. Du kan bare tage alle SMG. Shit, det skulle lige til lige ved en fejl. Så. Det er halvdelen. Thanks. Fotograf, det er ikke mere. Ej, nice, slap af. Jeg vil sgu da bare have nogle skud. Hey, kom lige her. Jeg vil lige se, om jeg kan float. Det her igen. Du kan ikke float en Det kan han godt, han er fucking god. Du kan ikke float, Zlatan. Okay, så
Lad os Okay, lad mig prøve på dig. Nej, Lad kom mig lige op prøve igen, på kom lige op igen, kom lige op igen. Jeg vil gerne prøve. Kom nu. Okay, hvad sker der? Min tur. Stille dig der. Jo, jo. Børns, flot mig, hvis du ikke kan med ham. Ej, okay, du har vores bare lige noget i hullet. Så kom. Okay. 2 gange. Der var der et par. Lad lige mig igen. Øj, lad mig lige se, om jeg kan flotte jer begge. Så vi har stillet os foran. Men jeg har faktisk egentlig ikke, altså jeg har faktisk ikke prøvet at float i så lang tid. Jeg tror faktisk, det der var min nye rekord. Jeg har faktisk ikke prøvet at float så lang tid, som jeg lige gjorde der. Det går i historien. Okay, lad mig prøve at float jer. Altså har jeg den perfect timing, så har jeg den. Jeg kunne lige float dig, men jeg skal have den perfect timing. Og jeg ødelægger mine fingre, men det går. Ej, hallo, vent lige. Ej, hallo, jeg skal lige følge den. Okay, bare stille jeg dig igen. Sofia! Jeg kommer dig i chefen. Nej. Hallo. Hop lige op. Hvem er det, der bliver ved med at bygge den? Ja, reset den for helvede. Okay, lad mig lige prøve igen. Jeg skal have den perfect timing. Lad nu være med at edit dem der. Lad mig Altså lige prøve, har jeg ikke den perfekte timing, altså så får jeg fuldstændig op. Oh my god, jeg sagde, lad mig lige prøve igen. Gider I at høre? Du må prøve på Sofie, på grund af at jeg er ikke til stede i. Det var forkert. Jeg er ude i rummet, okay? Er du ude i rummet? Yep. Okay, jeg er glad for det. Man kunne have det. Skriv lige hashtag Sebastian er så sjovt for fyre nogensinde. Lad være med det, som ikke lad være med det. Du kan sige Sebastian Bøvser. Hvad? Sofie, Jeg kom nu har op. bøvset én gang! Jeg skal lige se, om En jeg gang, og kan så skal jeg blive blamet. En gang, og så bliver jeg blamet for at bøvse en gang. Det er mig, der bøvser hele tiden. Ja. Lad mig lige se, om jeg kan flotte dig, Sofie. Kom nu. Hallo. Hvor er du? Her. Nå. Åbn øjnene. Hvor er der nogle kills? Jeg er aggressiv. Stil dig lige der. Yes. 3. Det var meget godt det der. Det var sådan der 3 sekunder, det blev set. Yep, og har I nogensinde set nogle personer før på grund af, så sig lige til mig, så jeg kan dræbe dem. Nej, jeg dræber min skud. Jeg vil have nogle kills. I need some kills. Ja, det får du ikke. Okay. Fuck, du er langt væk for os. Får jeg ikke nogen kills? Der er en person lige her. Det skal du ikke sige til ham, så kommer han bare sikker dem, fordi han er sådan... En, du. To. Ikke personligt ment, bare Okay. Du dræbte 2. Ny world record. Sjovt nok. Ja. Altså, det der, okay. Det var 2 fucking bots. Så synes jeg lidt. Ja, der er 2 flere på det. Død en. Død 2. Sådan. 4 kills. Så er jeg dum. Nå jo, ja, man kan 999 match i OG. Ja, er du dum? Jeg havde glemt det. By the way, guys, han er min lillebror, det er derfor jeg Jamen, det er derfor, hun er så hård mod mig. Det er derfor, hun ikke har noget respekt. Ej, Eller- dang it! Fucking sikker, man. Eller ikke, fordi at det har hun aldrig med net. Hæ? Hvad var det? Ja. Hvad var det, du sagde? Fuck, jeg sikkede lige. Jeg lavede lige fuld støvsuger. Sebastian, lad være med at være så fucking ulækker. Ja, er Hvad der nogen, der har mener minis? Jeg mangler en mini. Nå, Det er ja. mini her. Okay, jeg havde også med. Mini, mini, mo. Wow, så synes jeg alligevel... Okay, tak, Sofie. Hvor kom det der fra? Yep, Shadow. Sofia, du 200. piger. Okay. Yes, nice. 100. Yep, nice. Helt ind, helt ind. Hjælp. Ja, jeg holder. Nej, jeg kan også holde. Nej, jeg holder. Så går jeg bare efter. Jeg var fejl omkring.
Okay. En 200, mand. En lille kæve. Så kom. Jamen, det havde Han er noget ikke bare lort ud. Ja, men det var bare så, at det slet ikke kan komme, og det pludselig bare push. Hvor er han egentlig? Jeg skal hen og have det loot fra ham der var lige her. Okay, Oh my det god. skal jeg så ikke. Okay, De er 2. De er fucking 2. Jeg er da ligeglad om, så de var 10.000. Jeg er glad for, at jeg har den der. Bare at de er mine kills. 100. Nice. Nok. Okay, Jeg han var er med, fuldt død. jeg fucking snipede ham der. Det er han. Gud, jeg skulle det. Jeg filmer. Nå, Jeg ved filmer. ikke, om video, guys. Filmer du? Jeg føler, det Ja. vi altså. Nej, jeg filmer ikke. It's kinda weird. Vi er alle sammen filmer, bare du ikke. Du mener, du filmer ikke? Ja. Det er også fordi, du er mere Sigman også. Du behøver det ikke, for ikke følge mig subscribers, du har. Han er ikke Sigma. Jeg bliver nødt til at Du er bare jaloux på, at jeg har over 1.000 subscribers. Nej, det er jeg ikke. Jeg har halvdelen af det, som du har. Det er jeg fint med. Er der fight? Hvordan er det? Nej, jeg skulle bare lige se, om jeg kunne ramme det sygeste snipe nogensinde. Ja, på hvem? Det ved jeg ikke, altså det kan godt være, at der er en person ude i horisonten, der bliver ramt af mit snipe. Ui, horisonten. Min lille far, han siger mange sådan der voksne mærkelige ting. Ja, men det er på grund af, at min mor og far hele tiden siger news i fjernsynet, så jeg sidder Hvad siger bare de? lytter. Okay, og du sidder bare og lytter, eller hvad? Jeps, jeg sidder bare Ikke, og... at de altid ser news, ikke også, Thomas? Og så sidder de også tit og... det er bare dig, der aldrig er ude. Og så sidder de også tit og... taler om mig, hvor jeg bare lader som om, at jeg ikke hører dem, men jeg hører dem faktisk godt. Jeg håber på, det kun er dårligt til. Bro, sad. Det er det nogle Bro, gange. er han egentlig bare badass? Han sidder og lytter, selvom at vores forældre tror, at han ikke lytter. Jo, det er faktisk low-key badass. Okay, hvor meget penge kører I? Så jeg har ikke en dårlig røv. Hvor meget penge kører I? Hallo. Badass får min dårlige røv, altså. Nej, Svar mig lige, det er sådan, at det er ret sejt. Svar mig lige. Hvor mange penge kører I og FPS? Lige nu kører Oh my jeg... god. Shit, jeg er ikke 14. Nej. 7 lige nu. 6-7 deromkring. Og så kører jeg... Hvor fuck står der mine FPS? Der. Jeg ved, og så nu skal kører jeg- 60 FPS. Okay. 66. Okay, jeg blev... what the fuck? Jeg gider ikke mere, mand. Nå, men det er hver gang, vi så bare bliver sådan der splittet bare en lille bitte smule. Nu er jeg der ikke. Det er jeg tilbage til. Okay. Man kan høre dig. Det hjælper ikke, at du muter den. Man kan lige godt høre dig. Ja. Nej. Anden plads. Ej, nej, jeg døde til en fucking tactical spiller. Return to lobby. Nå, den var jeg død til der. Nå, anyways guys, tak for i dag. Vi skal slukke nu, så. Ja, ha' en rigtig god dag. Det her er en af videoen. Farvel, hej.